Velkommen til præsentation af Project Designer 1.26. Det er første gang, vi skal til at høre, hvad den kan. Og det har været en funktion, der har været ønsket længe. Og det er live monitoring, som vi sidste år lavede, og som vi egentlig har forbedret, baseret på en masse af vores kunders feedback. Og sidste år tilføjede vi muligheden for, at man kunne se, om der var forbindelse til de enkelte enheder eller ej. Nu har vi tilføjet sådan, at man kan se data frem og tilbage mellem enhederne. Det vil sige, at det bliver meget, meget nemmere at fejlfinde på kommunikationen mellem enheder. Det bliver meget nemmere at finde ud af, om der overhovedet er forbindelse til enheder osv. Det fede er, at når man starter det her live monitoring, så er der mulighed for at få timestamp. Det vil sige, at man kan se, hvornår kommer dataene, hvornår bliver dataene sendt, og på den måde har man en hel historik, når man fejlfinder. Udover at kan se data, som bliver sendt via Astro32, via netværk, så har man også mulighed for at se fuldstændig det samme på vores digitale indgange og udgange og vores relæer. Og det vil sige, at så har man muligheden for at sammenholde både dataerne, der bliver sendt, og dataerne, der bliver modtaget. Og det fede er også, når man så kigger på dem, har vi mulighed for at få vist dem i flere formater. Det vil både være i hex eller i ASCII-format. Det vil sige, at fejlfinding i forskellige protokoller bliver også enormt nemt. Så kan man sige, at se en eller to devices samtidig gør også en mulighed. Du kan poppe lige så mange af de her billeder op, som du vil, når du vælger det. Og lad os lige prøve at kigge på, hvordan det ser ud inde i Project Designer. Jeg har her lavet en opstilling med en projektor og en uniform, Needs Control Uniform. Og det her vil jeg gerne se, hvad der sker i den. Allerførst så trykker jeg selvfølgelig, at jeg vil aktivere vores live monitoring fuldstændig som vi plejer. Vi kan se, at der er noget data frem og tilbage mellem vores projekter. Vi kan se tilstanden på vores udgange og indgange. Og hvis nu vi vil dykke ned i at kigge på projektoren, hvad er det egentlig, at der sker der, så klikker vi på den, og vi siger vis data. Så begynder der lige så stille at komme frem, hvad er det, der sker. Kommer der ud, vi sender data, og så er det et spørgsmål om, hvis der kommer data tilbage fra projektoren, jamen så vil vi også kunne se det. I det her tilfælde, der sker der ikke meget fra projektoren, men hvis nu vi prøver at tænde den, så vil vi se, at den forhåbentlig begynder at svare. Ellers, hvis den ikke gør det, jamen så har vi grund til at begynde fejlfindingen. Det samme kan man så gøre på vores lærred. Jamen tryk på den her, så vil man begynde at kunne se, når man for eksempel slukker, så begynder den at fortælle, at nu sætter vi noget lavt for at køre lærredet op. Når der så er gået lidt tid, så kan vi se, at den bliver høj igen, og på den måde er der ligesom styr på alle detaljerne. Hvis vi så siger live monitoring, hvem kan have glæde af det her? Jamen det er alle teknikerne, der bruger Project Designer, og som har brug for at fejlfinde i installationer. Hvad har vi ellers af spændende ting i Project Designer 1.26? Der har vi tilføjet ClickShare CS200 Plus og CSE 800, så de også er tilgængelige og nemmere at trække ind og bruge i Project Designer. Vi har forbedret vores understøttelse for IKMP, og det betyder, at arbejder du med større netværksswitche, så er vi blevet mere kompatible med de her switche, og dermed understøtter vi flere og mere hardware. Det var alt, der var i 1.26. Tak fordi I kiggede med.